Den første trenden, som er interessant, når vi snakker høst-vinter 10-11, det er den tema, som vi har kaldt Labor Lost, som egentlig udtrykker meget godt, hvad det er, som sker med trenderne for øjeblikket, nemlig at tingene bliver sådan meget mere tonet ned. Det skal ikke være så mye bling-bling, det skal ikke være så mye show-off, det er ikke så mye her kommer jeg, men meget mere fællesskab og solidaritet, og med vældig mye inspiration fra det manuelle arbejde, og med inspiration fra arbejderklassen og industrisamfundet, og den fokusering på, at man er en del af et fællesskab, og man lægger vældig mye vægt på at tage vare på hverandre. Og det synes jeg også mange af de produkterne her udstråler. Det er sådan produkter, som udtrykker lidt, at næsten de er håndgjorte, de er lakket i hånden, de er ikke sådan vældig prangende, vældig udfarende, de er sådan nedtonede, de er koselige, de er behagelige, de er dæmpet i farverne. Den blå farve fylder vældig mye, det er støvede farver, det er sådan noget, hvor man godt kan se, at inspirationen egentlig kommer mye fra industrialiseringen og fra skal vi sige, industrisamfundet i det hele taget, hvis man sådan går tilbage til dengang industrien for alvor havde sit gennembrud. Det er ligesom der, hvor vi henter inspiration, fordi der var det også meget det her med at stå sammen og jobbe toft for at skabe hele velfærdssamfundet. Det er ligesom de rødder, vi skal finde tilbage til, og derfor er der meget af det her bling-bling og show-off, der sliter vældig mye for øjeblikket.